Ja, så er vi hjemme igen. Det er lørdag, og klokken er, jeg ved ikke hvad den er, 2-3. Jeg er hjemme fra Netto. Købt 4 bæreposer fulde af mad og rygsæk fuld. Så der er der også til et par dage. Vi skal have gang i ovnen med det samme her. 170 grader. Lad den stå og varme op. Vi skal have 170. Kartoffelsalat. Så der var ikke noget frisk brød. Bageren er lukket, så... Men jeg har købt smør til rejemad. Og det der urtesmør kan jeg godt lide. Det er til mine baguetter. Nå, det var den første pose. Ja, så skulle jeg ikke købe mere. Så købte lidt chips til lørdag her. Så var der lige 2 frikadeller. Så skal jeg have en af de frikadeller nu. Så har vi her. Åh, der havde en pose mere. Ja, der er ingen grund til at købe rejer hjemme, når jeg kan få en Netto for billigere. Det var det. Så var der rygsækken. Ja. Det er jo meget. Jeg købte for 550 kroner, så det er mange ting. Og det var dejligt. Kavemælk Netto for 6 kroner. Mælken er blevet billig. Koster kun 5 stykker. Så brev, som vi har løbet tør for. Så, men det er simpelthen bare yoghurt. Min mave har været lidt i vorten. Det er jo nok stress og det der, så vi købte en yoghurt. Det plejer at hjælpe. Så har vi her. Nå, ikke mere. Men der skulle også være til nogle dage her. Så og luften på min cykelvogn er gået ud. Så det var derfor den kørte lidt mærkeligt, men jeg havde cykelvogn på, men luften var ud. Så kunne jeg ikke putte noget af det der slikket ryger herop. Og cola skal ryge i fryseren. Times tid. Og en af de her skal vi ikke bruge lige nu. Så kan vi lægge det heroppe. Men frikadellet. Jeg ved ikke om vi skal have 2. Jeg synes en frikadelle hvor meget er rigeligt. Og billige pølser, 15 kroner halv kilo. Så det er en nem hurtig aftensmad. Så kakaomælk skal vi nok ikke have lige nu her. Men jeg skal have tom mælk og lidt yoghurt. Så og chipsen gemmer vi. Der er ikke mere te tilbage. Der er et tebrev. Så med det hedder Olsenpakker og mad ude fra Netto den her video. Så spændende video. Men der er meget mere nu. Der er 2 koder der. Jeg tror at der er rygsæk er tom. Og det her smør skal vi heller ikke bruge nu. Tror jeg ikke, ja. Vi tager ikke hul på noget af det der. Jeg har skiftet min slikhylde på denne her. Den blev jo varm på grund af lysstofrør. Så det har jeg først fundet ud af efter 2 år. Ja, det med ligger her, det blev varmt af lysstofrør, så madhylden og dåser er røget herop. Og chips. Jeg har ikke plads til det. Læg en anden der. Derop.
Ja, nu skal jeg lige have Tommy. Hvor er lige vores kamera til her? Så. Har en ring på hånden, nu skal jeg lige have Tommy. Så, min mave er lidt i uorden sidst. Dag, to dage. Der er en dag. Dejlig frisk mælk. Video hedder John pakker varer ud fra Netto. Vi bong fra hvor gemmer jeg henne fra. Nå, men vi skal pakke det sidste ud. Ring på der. Så. Der er ikke masser af det der suppe. Frostsuppe. Det smager bedre lige med noget ekstra ordentligt. Så er det der ud af. Og lækker mandariner. Brunkager. De bananer holder sig ikke lang tid, så tager en ud. To i køleskabet. Og det med tina, nu får man spist hurtigt, men alligevel kan jeg ikke have 10 i aften. Så. Nu må det 4 i køleskabet. Der er lige frisk rugbrød. Så det gamle rugbrød der, det ikke, der har været jo lang tid. Så det ryger ud. Frisk rugbrød. Og bondebrød skal ikke ind. Så gør bare det her. Og her nogle lækre pærer. Ja, to ude. To i køleskab. Så er der lidt ekstra frugt her. Jeg har meget arbejde ved at de her. Jeg plejer at skære inderne af de her porre, så de ikke er så lange, men det gider vi ikke lige nu. Så, men jeg plejer at skære inderne af, så de ikke er så lange. Og der var lige nogle brunkager. Og det er en time mand. Der er 5. Så kommer alt på dækket. Go. Jeg skal ikke have så lang tid. Lige vores kamera til tur igen. Så. Hold nu. Jeg vil gerne lige plastikbange. Ja, det er også slaske til det her. Wow, vi skal have en frikadelle til. Det må den anden til i aften her. Så. Det er fedt nok i forvejen. Men det ved jeg ikke så fedt. Så nu er der kun kartoffel. Vi tager sgu det hele. Vi tager det hele her. Og i ovnen. Så. Så er det en kvarters tid. Ja, okay. Lige her. Bare noget sæt på. Ja. Ja, det er lidt kedelig video det her.
se. Jeg råber, hvad er det, så der skal i fryseren. Der er vist noget foran. Vi lægger det der. Der er mere af det der. Med så er der 1, 2, 3, 6, 7 stykker frostsup. Så fik jeg 5 kroner stykket. Billig deodorant. 10 kroner. Skud på toilettet. Chokolade, man har da ikke spist det hele, så jeg er vildt meget på, men den ligger fint herinde. Lille chokolade. Og jeg var nødt til at have den i køleskabet og helt tomt, ja, så... Nå, tømmer den her pose her, og så sætter det sidst på plads. Så er der i hvert fald så mange dage her. Og brød. Og der mangler stadig toiletpapir og alt muligt. Så... Den her dåse koster 10 kroner. Det var ikke billigt. Men jeg ruller her op til vores dåser. Chips. Nu ruller jeg af. Dåser skal stå der. Ja, nu må vi rulle med en anden dag. Jeg tager altså sin tid at købe kommeost og billig skinke. Så jeg laver nogle friser sandwich. Det toastbrød lægger vi i køleskab. Det var egentlig ikke nødvendigt. Så jeg kan lige vente, der er ikke så meget plads med. Jeg får det herinde først. Så er vi ved at være her. Magnese til rejene, som vi ikke har. Shit. Syltetøj. Oh ja. Yeah. Må vi spise den her syltetøj først her. Der er hul på. Så jeg måske stille den her. Men ja. Ja, men det kan stå, hvor det er. Så det tager sgu lang tid, det her. Og se. Er der mere te til resten af måneden? Og det er bristet løg. Det er jo ramt på toilettet. Jeg står her på min beauty-hylde. Det er mit dyre parfume her. Og så køber vi logosopier, der er vist ikke meget mere end det der. Men så er der pakket lige ud for nu, og video er blevet overdrevet lang tid. Det er brunkager skal ind et eller andet sted. Ja, servietter. Chips. Heroppe. Ja, men der er ikke plads. De her åndssvage skabe her. Så. Læg der. Ja. Så. Hvor er det her så det? Jeg må lægge ind i stuen. Så. Ja, men det var en lang video. Så skal jeg rydde det her op, og det her, så vi ser skål og god lørdag her.